Okkara mævur Mads Jakobsen í dag límur í einum heilt seljum danskum félagi, her límin njóta hvern annan, kvinnur som menn. Og í næstnum skal félagi hafa eina av sunnum heilt selju rafstevnum í fyrjun, og tuisir ringi Mads til eitt av hotellunum í haun fyrir að vita teikonu húsa rafstevnum. Hóðla fyrir góðan dag. Góð á, det Mads Jakobsen. Ja. Se, vi er et mindre hold, der kommer fra Danmark af nu her til sommer. Ja. Eller sen sommeren, skulle jeg lige sige. Ja. Og vi har en klub. Ja. Og vores interesse er hinanden. Okay. Ja, altså vi dyrker hinanden. Undskyld? Vi dyrker hinanden. Hvad vil det sige? Altså, vi har det sådan lidt rart, ikke? Og så smutter jeg lige ind med lillemor, og så, når så vi er færdige, ikke? Og så kommer herr Poulsen og herr Hansen, og så smutter jeg ind til fru Pedersen. Og... Synes du, altså, se. Gør du nar med mig? Nej, nej, nej. Jamen, jeg gider overhovedet ikke høre på sådan noget fis, undskyld. Jamen, hør lige her. Nej. Fordi vi skulle... Nej, du kan skulle... snakke med en anden. Jamen, vi skulle da gerne bestille nogle værelser. Jamen, jeg gider ikke høre på sådan noget vrøvl. Jamen, det er aldeles ikke noget vrøvl. Undskyld, i mine ører, så synes jeg, det er vrøvl. Jamen, det er fordi, du nok ikke er til sådan noget. Er til sådan noget? Jamen, jamen hør nu lige her, ikke? Se, vi kunne tænke os, at et værelse var indrettet til en slags... Undskyld, men det er ikke muligt. Du er velkommen til at snakke med min chef. Hun er her i morgen fra 8 til, eller ja, cirka 9. Altså, kan man ikke bare lige flytte din seng, ikke også, og der er plads til noget ekstra udstyr? Nej. Hvorfor ikke det? Står det fast i gulvet, eller hvad? Ja. Nå, det var lige pokkers. Ja. Nej, fordi vi tænkte, at de her 10-20 værelser, vi skulle bruge, ikke også, at de var i samme længde, så de andre ikke hørte, når der blev lidt klynkende og ynkende, ikke også? Hallo? Ja, jeg lytter. Ja. Og så ville det være utrolig rart, hvis det kunne være sådan, at vi var lidt for os selv. Ja, så skal I finde jeres eget hus et eller andet sted. Jamen... Ude på et fjeld. Hvorhen? Ved jeg ikke. I kan ikke komme her. Det er ikke muligt. Ja, altså, er det fordi indretningen ikke kan... Hvad er dit navn? Det er Mads Jakobsen. Okay. Altså... Hvad hedder jeres klub? Den hedder Alle for hinanden. Alle for hinanden? Ja. Okay, kan jeg finde den på nettet? Altså, så langt er vi dog ikke kommet endnu, nej, desværre. Nej. Hvad er dit telefonnummer? Det er 75 82 37 71. Okay. Og du hedder Mads? Mads Jakobsen, ja. Okay. Men jeg tror, vi skal bare slutte samtalen nu, fordi altså, jeg kan ikke hjælpe dig. Nej, det var lige godt nok træls, det er. Så er det det. Jamen altså, er I glade for glade kunder? Nej. Er I ikke det? Nej, desværre. Jamen så vi... Og jeg ved ikke, om det ligger måske i fremtidsplanerne for hotellets... ja, hvad kalder man det? Indrettet til sådan noget? Nej. Nej. Jamen altså, hvis vi nu bare flytter sengene selv... Desværre her... Vil det være sød og rar og samarbejde lidt med mig nu og sige farvel og godnat? Jamen, ved du hvad, selvfølgelig vil jeg samarbejde, det ja, er det. Jeg synes, vi skal sige godnat, fordi vi har ikke mere at snakke om. Nå. Altså, er det hotellets politik? Jeg siger, du er velkommen til at ringe til min chef i morgen. Okay. Nå, men så bliver du nødt til det. Ja. Nå, men farvel så. Ja, farvel. Ja, hej. Hej. Barometre.